Jeg blev folketingskandidat i 2005, og siden har jeg cirka en gang om måneden taget en dag ud af kalenderen, hvor jeg har besøgt virksomheder, institutioner og organisationer i omkring Horsens. Det synes jeg er en kæmpe stor styrke i mit daglige arbejde, både som folketingsmedlem og som minister. Jeg synes, man på den måde kommer ud og får en kontakt, som man ellers ikke ville kunne læse sig til. Men det at få den direkte kontakt med virksomhedsledere, med organisationsfolk, med institutioner, det er med til at sikre, at den viden, der er derude, de problemer, der er derude, dem får jeg ind på huden på en helt anden måde. Og så giver det en masse gode kontakter, som også kan bruges efterfølgende. Der kan være nogen, der kontakter mig, fordi de så har lært mig at kende på den måde med ting, som de gerne vil have mig til at løfte politisk. Jeg kan søge tilbage til nogle af dem og få mere information, når vi har politiske ting på dagsordenen. Så det er en meget stor styrke, synes jeg, i mit daglige arbejde som politiker, at komme ud og møde virksomhedsledere, institutioner og organisationsfolk og mærke hverdagen og pulsen, selvfølgelig med udgangspunkt i Horsens og omegn.